Hey, har du kaffe med? Nej, jeg skulle bare lige se, hvad du lavede. Nå, ja, og jeg sidder lige og brainer lidt over modernismens økosystem. Okay, hvordan det? Jamen, jeg prøver at finde ud af, hvor vi er henne rent møbelkulturelt lige nu. Okay, Ja, hvor er det? jamen, sådan som jeg ser det, der er vi i modernistisk periode stadig. Og sådan som jeg ser det, så er det som om, at modernismen bliver båret af kapitalismen. Ja, det er så ham der. Det er ham, han bærer kapitalismen. Han er kapitalist. Og så bliver den her plante, som jeg ser modernismen for, den bliver så fodret med industrialismen. Og de kører så på en eller anden måde i systemet og fodrer hinanden, så det her træ bliver ved med at vokse derudad. Men jeg har det også som om, at de her industrialismen og kapitalismen på en eller anden måde rykker sig i nogle retninger, som vi ikke lige kan gennemskue for tiden. Men er det derfor, der ikke bliver solgt nogen møbler? Det ved jeg ikke, men jeg ved i hvert fald, at den måde, som vi har gjort det tidligere, den tror jeg ikke holder så meget mere. Jeg tror, at vi måske er fastlåst i et system, der ikke passer så meget til vores livsstilsudvikling mere. Altså, vi har jo en stor spiller, der hedder Asien og Øst, som lige pludselig producerer alting, og vi har lige haft en kæmpe finanskrise, der efter min mening og opfattelse gør, at kapitalismens grundsten ikke er så idealistiske, som man gik og troede. Nå. Men hvad kan man så gøre ved det? Jeg tror på, at hvis vi tager det her træ her, at vi så på en eller anden måde skal lave en ny podning, som vokser i en ny retning, og så der bliver den her måske mindre, eller yderste konsekvens kan være, at hele det her det visner, eller det kan også være, at der kommer et nyt lille skud. Jeg ved det ikke, men jeg føler lidt, at vi er i en brydningstid, og der skal ske noget nyt. Okay. Men ved du hvordan, at der skal ske noget nyt? Jeg tænker, at vi skal bygge videre på de kendte principper, vi har, fordi der er jo ikke tale om, at noget af det her er brudt ned på nogen måde. Det er bare under forandring. Så jeg vil gerne forstå modernismen 100%, bygge ovenpå den, og så lave nogle ting, der passer lidt mere til den måde, vi lever på i dag. Giver det mening? Ja, men altså... Jeg forstår ikke helt, hvordan du vil gøre det med møbler. Hvad er det så for nogle møbler, vi skal have? Vi skal have nogle møbler, der passer lidt mere kulturelt til den livsstil, vi har i dag. Jeg tror, at vi i virkeligheden tilpasser vores møbler, i stedet for at møblerne tilpasser vores livsstil. Kunne vi for eksempel lave nogle møbler, der lagde op til en anden social omkreds, end den vi har i hjemmet i dag? Er det rigtigt den måde, en sofa ser ud i forhold til, hvordan vi lever med iPods og laptops osv.? Mm. Så det vil sige, så kunne du også lave en sofa, hvor vi kunne ligge i begge to? Ja, det er i hvert fald meget vigtigt. Det synes jeg også er vigtigt. Ja. Men det er det, jeg sidder og tænker på. Okay. Hvad blev det til den kaffe der? Den henter jeg nu.